De her påskegudstjenester, skærtorsdag, langfredag, dagene, der går forud for jubelfesten på søndag, har den her særlige klang over sig, hvor vi samles sig. På en gang så søger vi at komme ind i den der ro og eftertanke, som vi ved, vi trænger til for at tage budskabet til os, give det rum, komme ud af dagligt trumrum og foretagsomhed og lige komme dertil, hvor vi bare standser op, lytter, tager plads som tilskuer, medskyldige, til stede og dog på afstand, og vi oplever det, der foregår, forsøger at rumme det, tage det ind. Og der er den her modstridende fornemmelse af, at vi er på vej ind i den største af alle fester i vores kirke, og samtidig går vi igennem fornedrelse og ydmygelse sammen med ham. Vi følger i dag og i morgen og søndag beretningerne fra Johannes evangeliet. Læser og tager os tid til læsningerne om, hvordan han beskriver Jesu sidste timer og lidelsen, han går igennem. Bemærker, hvordan han maler et billede af Jesus som den ophøjede majestæt, den nærværende, som går ind i sin lidelse og død med ro, med fattighed, med styrke midt i afmagten. Han tegner et billede af ham, som er der med blik for dem, han færdes midt i blandt, og har et helt særligt blik på dem, der hvor vi andre ville vende blikket ind på vores lidelse. Det var før påskefesten, startede teksten, som vi allerede har hørt. Og Jesus vidste, at hans time var kommet. Han vidste, at det var nu, det afgørende slag skulle stå. Han vidste, at der var noget, han ville gøre for disciplene, noget, han ville vise disciplene og os, før det nu skete. Og teksten begynder i datid. Det var før Jesus vidste, der var sket det og det, han havde elsket, og han elskede ind til det sidste, og mindst de holdt måltid, og så pludselig skifter det til nutid. Nu kommer forandring, nu kommer det, vi skal lægge særlig mærke til. Billedet heroppe på skærmen er et billede, jeg skal lige simpelthen ikke få det her til at virke, af Fort Madox Brown og vasket, eller malet i 1876. Han prøver at indfange den her forskrækkelsen, rædslen, overraskelsen, det der ikke er til at begribe for disciplene, det som Johannes skriver med de her pludselige nutidsformer, som gør noget ved sproget. Det var før påskefesten, Jesus vidste, der er sådan refererende datid, og så skifter han. Så rejser Jesus sig fra bordet, lægger sin kjortel, tager et klæde og binder det om sig. Derefter hælder han vand op i et fad og giver sig til at vaske og tørre disciplenes fødder. En læner sig frem for bedre at kunne se, hvad i verden foregår. En gemmer nærmest ansigtet i hænderne og tænker, det her er forkert. Sådan her bør det ikke være. Og Peter, ja, han sidder og vil fornærme nærmest, hvordan han af al magt knuger hænderne sammen for ikke at flygte. Fordi det her, det er for meget. Han kan næsten ikke lade det ske. Man kan levende forestille sig, hvordan der bare bliver roligt, bliver fuldstændig stille, for ingen ved, hvad de skal sige. Mesteren, ham de ser op til, går på knæ og kravler fra den ene til den næste disciple og tager de støvede fødder og vasker dem og tørrer dem. Indtil han kommer til Peter, som protesterer. Herre, hvad laver du? Du skal ikke vaske mine fødder. Og Jesus siger, som han gør så mange gange i Johannes evangeliet, det der sker nu, forstår du ikke nu.
I begriber det ikke lige nu, men der kommer. Du skal nok forstå det senere. Og jeg kan næsten ikke lade være at smile over Peter, som har den der, det der hissighed eller opfarenhed i sig, og siger, aldrig i evighed skal du være. Det kan godt være, at jeg forstår det senere, men uanset hvor meget jeg forstår, så skal du ikke vaske mine fødder. Aldrig i evighed skal du vaske mine fødder. Og Jesus siger, jo, det skal jeg. Hvis ikke jeg vasker dig, har du ikke lod og del med mig. Og så folder Peter hænderne og lader det ske. Og holder på sig selv. Og sidder og kigger på. Der er noget, der må vaskes. Der er noget, der skal fjernes. Der er noget, der skal renses. For at Peter og flokken må have lod og del med Jesus. Det er ikke fodsviden, der skiller dem ad. Det er ikke støvet, der er i vejen. Da Peter overgiver sig og siger, så tag det hele. Så siger Jesus, nej, det er nok. Fødderne er nok. Fodvaskningen er tegn på, hvad det er, jeg gør for jer. At jeg vasker dig. Jeg vasker jer fuldstændig ren for alt det, der kunne fratage dig lod og del med mig. Jeg vasker det væk. Jeg tager det hele. For en måneds tid siden flækkede jeg en kindtand. Ud af det rene ingenting, så var der et eller andet omkring en gammel fyldning, og så flækker tanden, og så sidder med sådan en spids trekvart tand tilbage inde i munden. Og man kan jo børste sine tænder så mange gange man vil. Det hjælper absolut ingenting. Der er nødt til at komme nogen til, der har stærkere midler. Der er nødt til at komme nogen til, som kan gøre noget ved sådan en tand, og de er nødt til at rense det hele væk. Det skal ikke bare lige tørres over, så lægger vi noget nyt på. Der skal bores, der skal renses, der skal poleres, og så skal det bygges op på ny. For der er noget, der skal fjernes, inden noget nyt og holdbart kan bygges op. Og Jesus siger til Peter, der er noget, jeg er nødt til at vaske væk. Der er noget, jeg er nødt til at fjerne fra dig. Du er nødt til at lade mig tage mig af, som du ikke selv kan gøre noget ved. Og kun når det sker, kan der bygges nyt liv op, hvor du hører til i mit rige, og jeg bygger dig op. Der er noget, der skal vaskes. Og han sætter sig billedligt talt foran os, på samme måde som foran Peter og de øvrige disciple. Og siger, skal du have lod og del med mig? Og det er mit mål, at det skal du. Så må jeg have lov at komme til i dit liv. Jeg må have lov at komme til at vaske dig ren. Og når du giver mig adgang, så sørger jeg for det hele. Det er ikke ved din anstrengelse, det er ikke ved din fromhed, det er ikke ved din dygtighed, det er ikke ved din indsigt og forståen. Det er ved, at jeg kommer til. Og jeg vasker dig. Det, du ved, er urent. Det, der gør ondt i dit liv. Det, du skammer dig over og håber, at ingen får øje på. Det, du kæmper med, som andre har gjort ved dig. Jeg vasker dig. Jeg tager mig af dig. Så du har lod og del med mig. Det var kærlighedens bad, som han kom med. For at vaske og give del i sit rige. Og når vi holder skærtorsdag 2024, så kommer han til os med kærlighedens mad, og rækker os den samme gave, som han gav Peter gennem badet. Han giver os den gave, vi ikke kan undvære, og som vi ikke selv kan tilsvinge os at tage. Men vi knæler og tager imod og lader ham komme til. Og så siger han, nu renser jeg dig. Nu vasker jeg dig. Nu giver jeg dig lod og del med mig. Også selvom det ser ikke ud af meget at få vasket fødderne. Det ser ikke ud af meget at få et lille bid brød og et bæger. Men når du har det, giver jeg dig det hele. Alt. Jeg giver dig det, fordi jeg elsker. Og jeg er kærligheden selv. Da Fort Madox Brown malede det her billede, eller maleri i 1876, der så maleriet egentlig sådan her ud. Jesus i bar overkrop
og bare med et lændeklæde om livet i to lag, fordi at han bandt lige et ekstra omkring til at tørre disciplenes fødder. Det er sandsynligvis fuldstændig rigtigt, at det var sådan, det gik til. Johannes skriver, at han rejser sig og lægger sin kjortel. Den almindelige påklædning var, at man havde en kjortel inderst på kroppen, og så en kappe udenover. Og når de sad der til måltid, eller lå til måltid, så var det kun med kjortlen på. Så han rejser sig fra bordet og går over hjørnet og tager kjortlen af og står næsten nøgen, bare med et lændeklæde om livet. Jeg så det afbildet i en film lavet over Johannes evangeliet, og jeg reagerede på det og tænkte, det der, det er for meget. Det der, det er, nej, sådan kan I ikke vise Jesus. Men det var det, han gjorde. Det var det, Johannes skrev, at han tog kjortlen af, og da han var færdig, tog han den på igen og tog plads ved bordet. Så intimt var det. Så tæt på, at han sad der, næsten nøgen, helt afklædt, sad der bogstaveligt talt som en slave. For det var sådan, en slave gik klædt. Sårbar. Ribet for alt, der kunne give værdighed. Skrøbelig. På en vis måde ydmygt. Fort Madox Brown kunne ikke sælge sit maleri, før han malede en kjortel. Han kunne ikke komme af med det. De udstillede begge to, både originalen og så den, han malede efterfølgende med kjortlen på et museum i Manchester. Der kan man se det. Det er som om, det var for ydmygende. Selv for kunstelskere 1800 år efter begivenheden, var det for meget at se Jesus som en slave. De ville gerne købe en Jesus med værdigheden i behold. Men han var ham, der ikke regnede det for et rov at give afkald på den herlighed, han havde hos faderen selv. Det var ham, der kom og tog en tjeners, slaves skikkelse på og var lydig ind til døden på et kors. Det var ham, der tog tøjet af og kravlede rundt som en slave og vaskede deres fødder. Og så siger han til sidst, i teksten, nu har jeg givet jer et forbillede for, at I skal gøre, ligesom jeg har gjort for jer. Og det falder os ikke let. Men det er det, han beder os om. Det er det, han befaler os. At sætte vores egen værdighed og ære i baggrunden og løfte hinanden og andre op. Apostlen Paulus, han siger det sådan, at kærligheden er det største af alt. At alt andet går til grunde, alt andet forsvinder. Kærligheden bærer evigheden i sig. Profetiske gaver, evnen til at tale stort og smukt om Gud, forgår. Kundskab, viden, forståelse mere end andre forstår, det går til grunde, når alle får lov at se fuldt ud. Tungetale, bøn, nærvær med Gud i den her åndelige bøn og gave ved Helligånden forstummer i evigheden. Men kærligheden bliver tilbage, og uden kærligheden, siger Paulus, så er vi overhovedet ingenting, så er det fuldstændig lige meget, hvor dygtige, hvor kloge, hvor fromme, hvor pænt det ser ud, hvor offervillige vi er, hvis ikke det er kærligheden, der driver det, for vi har en mester, som kom i kærlighed. Vi har en mester, der samler os til påske, som den kærlige majestæt, der går sin død i møde. Og i dag tager vi imod ham, når han rækker os brødet og vinen og siger, det er for dig, og får du det her, har du det hele. Og så tager vi imod og beder om,
at kærligheden må forvandle os indefra. For med Paulus' ord, om jeg så taler med menneskers og engles tunger, men ikke har kærlighed, er jeg et rungende malm og en klingende bjælle. Og om jeg så har profetisk gave, og kender alle hemmeligheder, og ejer al kundskab, og har alt tro, så jeg kan flytte bjerge, men ikke har kærlighed, er jeg intet. Og om jeg så uddeler alt, hvad jeg ejer, og giver mit legeme hen til at brændes, men ikke har kærlighed, gavner det mig intet. Kærligheden er tålmodig. Kærligheden er mild. Den misunder ikke. Kærligheden praler ikke. Bilder sig ikke noget ind. Den gør intet usømmeligt. Søger ikke sit eget. Hisser sig ikke op. Bærer ikke nag. Den finder ikke sin glæde i uretten, men glæder sig ved sandheden. Den tåler alt. Tror alt. Håber alt. Udholder alt. Kærligheden hører aldrig op. Profetiske gaver, de skal forgå. Tungetale, den skal forstå. Og kundskab, den skal forgå. For vi erkender stykkevis, og vi profeterer stykkevis. Men når det fuldkomne kommer, skal det stykkevise forgå. Da jeg var barn, talte jeg som et barn, forstod jeg som et barn, tænkte jeg som et barn. Men da jeg blev voksen, aflagde jeg det barnlige. Endnu ser vi i et spejl, i en gåde, men der skal vi se ansigt til ansigt. Nu erkender jeg stykkevis, men da skal jeg kende fuldt ud, ligesom jeg selv er kendt fuldt ud. Så bliver der tro, håb, kærlighed. Disse tre, men størst af dem, er kærlighed.